要那个，谁抽一谁一包烟。他抽了两包。是的，是这样。你功夫兄，你是在林子里包烟啊？哈哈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 你有的时候就这样，没得我的地方。来，啊呀，耶，你看我刚刚去，要不要要飞飞给你包一个买一个，找人家公司来才吃的呀。Men de der, der nu skal stå til 50, så det... Det er jo en skrift, man kan se jo. Kære mor, jeg tror, vi alle sammen vil tage lidt på bukserne nede. Det er... Nå, Gatman, nu skal du gøre det, du gør bedst. Sidde stille. Lav absolut ingenting. Kære Mina, velkommen til denne her uge. Og velkommen til alle jer fra Minas Bobble. Det er svært at holde en tale med mennesker, man ikke rigtig kender, men jeg fik et utroligt godt indtryk af dig, da vi mødte på herrefor. Oplevet glad, åben, opmærksom, omsorgsfuld og smilende og pige. Så på en eller anden måde, der ved inde bagved, kunne jeg se, der var det smukke nede, der var der også pænt intelligent også, men det er jo, har jeg hørt fra andre, det var måske ikke helt fejlberegnet det der, så. Så har jeg har taget lidt oplysninger på dig faktisk, og det er jo så moderne. Så har jeg spurgt Mille, så vi kunne jo være webdesigner, barista, besøgsven, frivillig, tidsom. Nu må du også husbo. Hvor mange kan du tænke os? Jeg håber snart, du kan tilføje fastboende og med tiden også bruge på det her CV. Ja. Og for mig er det også altid rigtig, rigtig godt at vide, hvor man kan få en kop kaffe. Det er vigtigt at vide, da der er jo mange i den her verden, der serverer noget tyk sjask. Kære Lasse, du er min smukke søn. Desværre er du også pisse sted. Du er tyvåret, og du er irriterende skarp. Det må være noget, du har arvet efter. Det er ikke ægte tyvåret. Jeg har stadig alt mit. Og derfor løber vi jo ikke mellem pandebræsken mod hinanden her og der. Men heldigvis er jo altid glade, når vi ses igen. Tak, Lasse. Jeg tror, Emilia, du har fundet en bil, der ikke kun er smuk, men også herved kan sætte dig til vækst rent intellektuelt. Og jeg tror, det er en vigtig brik i jeres parforhold at være med til at bibeholde gnisten med den her. Jeg vil glæde mig til at lære Emilia rigtig godt at kende fremover, og håber ikke mindst, at I får skoven under udlændingsstyrelsen, så I kan leve i fred og fordragelighed i bybyen. Kære gæster, rejs jer! Og lad os udbringe os skål for vores smukke brudepar. De er længe lige. Hurra! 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 Så er det lange. Hurra! Så brød det, som er på. Ja, ham kan vi nok blive. Du har nødt til at tage et træk.